Men når vi ser det der på vægten med de der bare 52,2 kilo fordelt over hele din krop her, der er jo ikke meget fedt på. Hvis det nu ikke var kampdag, hvad gik du så rundt og vejede? Så gik jeg nok og vejede de der 57-58 kilo. Det gjorde jeg. Vil sige, du smider 10% til hver kamp? Ja, det gør jeg, men altså hvis du træner ordentligt og spiser fornuftigt, så kan du også komme ned til... Altså, ting, ja, hvad skal jeg sige, altså, som om det ikke er noget problem, ikke? Det er bare det der med at spise ordentligt og træne ordentligt, det er en meget vigtig proces. Der var en del snak om her, Mogens Palle snakker om, at du måske skal op i vægtklasse. Kunne du godt tænke dig selv at prøve en lidt tungere klasse? Selvfølgelig. Jeg tror, jeg er stærk nok til at for eksempel at tage bantamvægt og så junior fjervægt. Det er altid en udfordring. Især hvis man kan blive verdensmester, og det tror jeg, man kan. Men ud over udfordringen, så må der jo også være lidt mere punch i næverne, hvis man går op i sin mere naturlige vægt. Ja, selvfølgelig er der det. Altså, der bliver meget af ens punch i næverne, det er væk nu, fordi man taber på kræfterne lige så meget, man går ned. Men hvis det er, at du træner ordentligt og spiser normalt, så har du stadig den kraft i dine handsker, som du har. Men altså, det er klart, når du tager sådan 4 kilo mere på, så kommer det op, og så er det hårdere. Det er helt sikkert. Okay, når vi møder Johnny Bredahl sådan uden for ringen, så er det normalt med sådan en smil om læberne. Men når vi så ser ham op i ringen, så er det stenansigtet. Er den Johnny, vi møder på gaden, og så er den Johnny, modstanderne møder op i ringen, er det 2 forskellige personer? Det vil jeg ikke sige. Det er bare, at man er så koncentreret, fuldt koncentreret, når man er i ringen. Og der er kun én ting, og det er, at man skal give på klumpen. Der er ingen, der skal tage ens VM-bælte. På gaden som regner, der er altid frisk og smiler altid. Det skal man også være, fordi der er ikke nogen grund til at være så... er negativ altid, og positive tænkninger. Men jeg kan ikke. Det er ikke 2 forskellige personer, det er det ikke. Når du nu så er så koncentreret, jeg lægger mærke til, at din bror, han står og råber nede i baggrunden, og det gør du sammen, når han bokser. Hører I overhovedet hinanden? Det vil jeg nok sige. Det er den eneste stemme, man hører altid fra amatørdagen af. Det er ens egen bror, og den går lige ind igennem. Okay, det glæder vi os til. Tak skal du have. Men så... Johnny Bredahl, ligeledes 25 år gammel, og Al McCoy klar til at komme ind og forsvare sin WBO verdensmestertitel for anden gang. Og med så har han sin klubtræner fra IK 99, der bærer mesterskabsbæltet. Dannebro, der vender rigtigt, båret af Brian Nielsen bagved. Ja, ligesom fodboldlandsholdet ynder Johnny Bredahl at benytte sig af Queen-sangen We Are The Champions. ...om verdensmesterskabet i junior bantamvægt, og den bokses 1-12 omgange. Mine damer og herrer, lad mig have lov til at præsentere for dem i det blå hjørne Eduardo Nazario. Han er 25 år gammel, og han vejer 52 kilo. Han har været professionel siden 1989. Han bokser i aften sin 13. professionelle kamp med kun 2 nederlag, og det ene endda uheldigvis på en skade. 5 gange er vi sluttet på knockout. Mine damer og herrer fra Puerto Rico, tag godt imod Eduardo Nazario! Og hvad de ikke kunne se i billedet var, at Johnny faktisk også stod og klappede. Vores regerende verdensmester er 25 år gammel, og han vejer 52,2 kilo. Han vokser i aften sin 19. kamp som professionel. Johnny blev europamester den 14. marts sidste år, da han besejrede den skotske mester Donny Hood på knockout. Den største aften i Johnnys karriere var den 4. september sidste år, da han i Parken besejrede den regerende verdensmester José Ruino.
Men alt dette, mine damer og herrer, det er jo fortid. I aften gælder det kampen om verdensmesterskabet mod den portugisiske udfordrer Nazário. Mine damer og herrer, jeg skal lige fortælle, at Johnny på Boxing Illustrated, det er et af de største blade i Amerika, en helt neutral verdensrangliste, er han af samtlige forbund, det drejer sig om de forbund, der findes, de fire forbund, placeret som nummer to, mine damer og herrer. Der går det mod Johnny Holland! Læg mærke til det koncentrerede ansigt på Johnny Bredahl, som vi omtalte før. Jeg vil også gerne have lov til, mine damer og herrer, at præsentere vores ringdommer. Vi har siddende hernede, har vi Bob Watson fra USA. Vi har Albert Velinski fra USA. Og mine damer og herrer, vi har Norbert Gross, som vi jo kender. Han har været her mange gange fra Tyskland. Og kampleder i denne kamp fra Tyskland, Heinrich Mymots, mine damer og herrer. Ja, de amerikanske dommer er nogle af de mest rutinerede og kendte amerikanere, nemlig Videnski og Watson. Ja, Johnny Bredahls patriotisme fejler i hvert fald ikke noget. Har altid yndet at stille op i Dannebrogsfarverne. Og så får de sidste instrukser. Og VM-kampen er, som den slags altid er, sat til 12 omgange. Eller næsten altid i hvert fald. Ja, det er altid i dag. Det var før 15, men nu er det altså i alle forbund. Om VM er det altid 12 omgange. Nationale kampe er nogle gange 10. Europamesterskaber er også 12 omgange. Og så kommer der liv her i Storebæltshallen igen. VM-titelkamp altså som sagt over 12 omgange i junior bantamvægt mellem Eduardo Nazário Puerto Rico og den forsvarende mester Johnny Bredahl Danmark. Flot boxing. Selv højere ind.
Johnny Bredahl, han er meget optaget, kan man se. Ja, så er det jo faktisk blevet ramt rimelig hårdt, men han har ikke lavet sig dybe. Nej. Så han har et farligt hurtigt dybt venstre hug. Ja. Men jeg synes, Johnny har vokset på højt niveau her i første omgang. Ja, han har. Ja, det startede jo, påstår han aldrig har været i gulvet, men det var ikke langt fra allerede her i første omgang. Og den der med stående tælling, Ove, det kræver næsten lige en forklaring. Ja, det er sådan, at i europamesterskabskampe, der har man lov til at give en stående tælling, hvis man synes, at det er tiltrængt. Og han er jo meget vant til at dømme EM-kampe, det er Mymert. Der. Men i VM-kampe, der har man altså kun et valg, eller kampen kører videre, eller stoppe den. Og det vil sige, at hvis han skønner, at han er så ramt, så skal han altså lade ham køre videre, og lade ham enten blive slået ned, eller stoppe kampen, fordi han er ude af stand til at forsvare sig. Sådan er reglerne. Barske og ubarmhjertige. Ja, det er jo det problem, fordi det er langt barskere regler på den måde. Fordi når man har lav stående tælling, så er det jo for at beskytte bokser mod og blive ramt af det andet stød, som man siger, kan have passant i virkeligheden. Helt sikkert, og en god regel. Men i VM siger man, at det er så knivskarpt og så hårdt, der må man forsvare sig selv. Men en livlig, god, velbokset første omgang. Ja, og vi ser, at Johnny han bevæger sig faktisk nok egentlig et niveau højere end de fleste af de bokser, vi har set. Han er internationalt vores højest rangerende bokser i dag, det må vi sige. Ja, det er det hug, det rammer på dybt, men det er farligt. Han har fyret af mange gange, og det har han faktisk ramt med indtil flere gange, og det skal man nok lige passe på med, men der igen. Ja. Han så et godt tørt venstre hug. Og faktisk har vi set, at Johnny Bredahl hele tiden videreudvikler sig, og det er jo glædeligt. Ja, han har god kontrol over det nu. Det tror jeg, han har. Jeg tror også, at det er en klog politik, han kører til Amerika og forbereder sig hos sin amerikanske træner med vild sparringspartner i Texas. Men det er jo ikke sådan, at Nassar har opgivet mod, så han maser på. Det bedste, han har lært. Læg mærke til, hvilken glimrende bokser Johnny Bredahl er. Han god højre. Han trækker sig lige så langt tilbage, han er uden, og så krydser han og konstrer. Glimrende krydser han. Men det er stadigvæk, når så er det jo farligt med sin venstre hånd. Så der er alt muligt grund til at advare Johnny mod. Bestemt. Tænderne er ikke trukket ud på ham endnu. Ja, god start af Johnny Bredahl. Det kan virke som om, han prøver på at stoppe kampen før tid. Tredje omgang netop startet. Og der rammer som Nassar med sin højre hånd. Det er en af de første gange. Det ser ud til, at udfordreren har fået en opsang i ringhjørnen.
og få besked på, at nu skal der ske noget. Ja. Men når han går frem, altså har det altså sin pris, for han bliver jo stand i Bredals venstre hånd og højre kryds. Og der skal man lægge med til, at de der stød er ikke bare, de har sin virkning over længere sigt. Det er sådan, så ryger reflekserne, og efterhånden som reflekserne bliver dårlige, så bliver man ramt mere og mere. Men der så er det jo godt, så stadigvæk han bliver altså ramt. Men det er ikke håndspålægningen fra Johnny's. De der venstre hånd, venstre jab, de er virkelig ført igen. Behøver ikke have de der absolut store torkende stød, der vælger modstanderen. Fordi man slår ham simpelthen ned, så reflekserne ryger. Men Nazario er der inden for at slås for sin chance. Det kan man se, der er det venstre hånd igen. Ja. Ja, den jeg advarer ham mod, den er altså farlig. Han kan ikke det har vi set. Så drejer han venstre hånden op, så den bliver sådan en halvvejs uppercut. Ja, en halvvejs hook uppercut. Ja, og det er et farligt stød. Der er jo altid voldsomt kraft på, når det kommer fra neden af. Ja, han er ikke... Ja, der er nok været god at gå ned og tage fuldt. Men der var han altså lige... Han var slået grokket op. Ja, det, og det er han igen. Han er i vanskeligheder nu. Han er i store vanskeligheder. Og Johnny har prøvet at holde ham op godt. Men der bokser han så ud af med aggressionen, kommer han ud, og derved kamuflerer han jo egentlig, hvor hårdt ramt han egentlig var, ved at han selv går over i offensiven, og det er... Men jo, men hans reflekser er ved at være gået nu. Hans reflekser er, han har alt for store bevægelser, og det bliver straffet. Nazario er virkelig kommet til byen her for at slås. Ja. Al den snak om, at han ikke kom, at han ikke ville kæmpe, det kan man godt have. Han har bestemt vist, at han er værdig til at være derinde. Det må vi sige. Men han kommer så også fra en del af og fra miljø, hvor man altså, det værste, man overhovedet kan gøre, det er at give op. Ja, men så hvis man lægger sig uden at være ramt, så kan man godt glemme den næste kamp. Den kommer aldrig. Ja, jeg synes, jeg kan bemærke noget meget usædvanligt, det her Jimmy Bredal allerede er gået ud af halen ud i omklædningsrummet for at varme op til sin kamp. Han plejer altså at følge hvert minut af, det gør de i øvrigt begge brødrene, følge hvert minut af hinandens kamp. Men det ser også ud som om, Johnny gør det godt her. Jimmy får vi at se lidt senere i aften efter opgøret her i VM-matchen. Ja, så skal vi jo også se Rashid Laval, vi skal se Jimmy Bredal som sagt, og vi skal se Brian Nielsen, lokalhelten her i Korsør. Desværre kan vi ikke vise Gert Bo Jacobsen, som annonceret tidligere. Gert Bo Jacobsen ligger på hotellet, og vi hører, at han har maveopkastning og har det i det hele taget ikke særlig godt. Og ja, vi håber, du ser med, Gert Bo. God bedring. Håber at se dig til næste stævne. Her er det foreløbig Johnny, der klarer det ganske udmærket mod Eduardo Nazario. Jeg synes ligesom, man kan fornemme her fra ringside, at der er gået smule lidt af gnisten i Nazarios øjne, selvom han kommer nu hurtigt nok ud af hjørnet. Jo, det er rigtigt, men vi ser alligevel, han angriber med næsten med dødsfart, vil jeg sige, fordi hver eneste gang, han angriber, bliver han ramt af Johnny. Flot bokser her, Johnny, der flytter sig lige præcis på den måde, man skal, og så udnytter det. Og så højre hånden først, det er svært stød. Ja, sådan. Men læg mærke til, at Nazario kommer sandelig igen. Dobbelt jabs der, som Johnny fyrer af, det er meget solidt og godt våben. For det er sådan, når man vinder, han træder tilbage, så er han der igen og slår igen. Ja. Og det er flot nok. Nu skal det være. Helt sikkert. Men trods alt, så kan vi se, at den går ikke længe. Vi ser parejerne, for det gjorde Johnny i øjeblik, og han blev omgående ramt. Ja.
Så god er Nazario, altså. Det skal jeg vil være nervøs for det der hurtige venstre, han fyrer af. Ja. Som han så har ramt et par gange for dybden, men den kommer altså meget... Ja, meget smært. Ja. Og typisk nok, så har de hele tiden sagt, at det var hans højre hånd, der skulle passe på. Og nu viser det sig altså, at det er venstre hånd, der er kanonen. Men det er vel taktisk, kan man sige. Men man kan se, at Nazario har hævelser omkring det ene øje. Ja, det er jo resultatet af de jabs der. Bang, bang igen. Ja, han dør op hele tiden. Det er klart, at det sætter sin virkning, og man kan også se det på ansigtet på ham. Ja. Hans øje er ved at bryde op, tror jeg. Ja. Oh, ja. Hvis man er i tvivl om virkningen er stød, så kan man bare se på Nazarios hoved, når der ryger bagover der. Ja. Kan vi se Jimmy tilbage inde i hallen i øjeblikket? Ja, de to, de har fulgt hinanden altid og altid tæt på. Og der er jo også kun 11 måneder imellem dem, så de er jo næsten som tvillinger i bokseringen. Der blev gået op i det. Højre hånd igen på... Wow! Ej, hvad er nu det? Ja, Nazario blev forjuret sig og slog på Johnny Bredahl, da han lå ned. Og det ser ikke ud til, at Bredahl fortsætter. Det var en helt, helt overraskende kampen er forbi. Johnny var på vej op igen. Altså pludselig... Og kamplederen har næppe noget valg, anden når de kvalificerer. Han må diske ham. Nazario. Han kan holder også... sig ligesom om det er til kravbenet, eller... Han kan give ham fem minutter til at komme tilbage til kampen, men han kan altså også diskvalificere ham. Jeg tror, det var selve faldet, ikke så meget som stod. Jeg ved det. Jeg tror, det var selve faldet, ja. han slog sig i. Forud ser vi, at Johnny han var nede, men for mig at se, var det mere, at han snublede, end han ikke blev slået ned. Ja. Lægen er i ringen. Ubehagelige scener her, og folk er nervøse for, hvad der er sket med Bredahl. Vi prøver at få den her i slow motion. Der bliver han i hvert fald ramt. Ja, men han bliver fanget på, hvor han står for lidt forkert så på benene. Så griner han lidt. Han men så der bliver han ramt på kravbenen, tror jeg. Og han så lidt forkert på benet, da han blev ramt. Der er altså sket et eller andet med ham i ikke så meget selve det stød. Nej. Der er sket et eller andet i fald, eller også har han lige fra en brækket kravben. Det kan ubehagelige scener. En utrolig trist afslutning på titelkampen her i Korsøret. Og så også Nazarios sekundant stå over i ringhjørnet og pege fingeren op mod tændingen til Nazario, at det var simpelthen for dumt gjort. Og man kender udmærket Johnny Bredahl, hvis han overhovedet var i stand til at rejse sig op, så er det helt sikkert, så vil han rejse sig op. Så ligger han er simpelthen ikke den type, som vil udnytte den situation og bare blive dernede. Vi så, da han mødte Johnny Hood, der blev han ramt hårdt og gik ud, så sprang han omgående op og sendte modstanderen i næste afveksling. Jeg ser, supervisoren er henne og... Ja, amerikaneren Nick Karasiotis. Jeg vil sige, at kampleder Henrik Rivers har givet Johnny 4-5 minutters pause. Der sker det, at Johnny bliver ramt. Han sidder på gulvet, han bliver ramt, så er det, han har ramt på gulvet. For nu at vide, at der er givet 4-5 minutters pause, som du sagde, nævnte. Spørgsmålet er, hvad der... Nej, det er nok. Det virker som om, hvis han ikke er op nu, at det er for lidt. Ja, jeg tvivler på, hvis han ikke er op i 5 minutter, det er jo til at vide. Ja. Undskyld, Knud. Men der ser du, at han rammer ham op på gravbenen. Ja. Der løfter han, og vi skal prøve at se reaktionen, hvornår den egentlig kommer. Jeg støder jo godt nok. Ja, men han står forkert på benet, det er derfor, han og det giver en ekstra virkning. Ja. Men der, hvor han slår, han rammer ham bestemt på gravbenen. Ja, og der er lidt mere kraft på, end det umiddelbart ser ud til. Det er jo til at vide, hvor galt det er for at se.
Ja, benet kan nå, men så burde lægen jo i hvert fald kunne konstatere, om det er brækket kravbenet, så er det jo i hvert fald... Ja, det er det, der undrer mig, så er der ingen grund til at give ham hverken 4 eller 5 minutter. Men normalt, så er det, hvis man laver en foul. Jeg tror, det er fordi supervisoren har været inde og sagt og gjort opmærksom på reglen, at der er 5 minutter til, og han har 5 minutter til at blive klar igen. Jeg så også nogen, der ligesom gjorde håndbevægelsen der med, som om, at han took a dive, som man siger. Som, det er sådan, om lægen sagde, det kan I godt glemme alt om. Det her, det har han selv gjort. At Johnny simpelthen nej. Nå, jeg så en, sagde, en der kan godt glemme ligesom... om den pause. Okay. Han bliver ikke i stand til at fortsætte. Der var ligesom en derovre, der indikerede, at Johnny selv havde svitser, og måske ville udnytte situationen. Nej, det er der ikke noget, der tyder på. Nej, det er der intet, der tyder på. Nej, kampen er forbi. Det er dig altså kun om at finde ud af, hvad resultatet bliver nu. Jeg tror ikke rigtig på den med 5 minutter mere. Sådan virker Johnny ikke. Hvis du var dommer, Ove... Ja, dommeren har jo fordelen af at stå bedre deroppe. Jeg håber, han har set det. Der er stor diskussion derhenne. Og for mig at se, så lærer han jo et meget klart regelbrud. Og et regelbrud ved at slå den anden i ansigt eller på kroppen der, når han er nede, det bør medføre diskvalifikation. Det bør medføre diskvalifikation. Ja, men noget brækket kravben ser der ikke ud til at være. Han bevæger der højere armen. Stor ophidselse deroppe. Med de implicerede promotor Mogens Palle og dommer og sjov. Nu nikker Mogens Palle tilfreds, så nu kan man jo ikke være i tvivl om, hvad der bliver for en afgørelse. Ja, jeg tror, at han bliver diskvalificeret. Han har næsten heller ikke noget andet valg. Han har ikke noget andet valg. Nej. Ærgerligt. Ærgerligt, ja. Dum afslutning på en kamp, som egentlig udviklede sig. Mere spændende måske, end man egentlig havde forestillet sig. Helt sikkert, og vi fik igen at se, at de små, stærke mennesker der fra Mellemamerika, de er ikke nemme at blive skære med. Kamplederen har travlt med at forklare over Jørgen, da han slår på ham, da han ligger ned. Efter min bedste formening, så er han nødt til at diskvalificere ham. Ja, det kan. Hvad med muligheden af no contest? Nej, det kan det ikke være. Fordi... Nej, fordi så længe Johnny har en handske eller andre dele af kroppen end fødderne på gulvet, så er han rent faktisk i gulvet. Det er et foul, der er begået, ikke? Og du kan ikke dømme sådan en kamp no contest, for det kan du gøre, hvis der er nogen, der er slået ud, der ved grund af en skade gjort ukampdygtig. Nej, men han må jo ikke slå på ham. Johnny er i praksis, så er han jo i gulvet. Men uanset, det var, altså Nazario kan ikke vinde på en... De kan vælge så at gå til pointsælerne. Hvis så Johnny er foran, så får Johnny sejren. Hvis Nazario er foran, så vil den blive erklæret uafgjort. Men der er kun én vej. Det er ærgerligt for Nazario, det her. Det skulle han... Han kan ikke vinde på det. Han kan ikke vinde på det. Nej, der er kun én vej i diskvalifikation. Man kan aldrig vinde på en... selvom de vedtager at gå til pointsælerne. Hvis så Nazario er foran, så vil det blive dømt uafgjort. Og hvis Johnny er foran, så vil han blive uafgjort. Han må ikke slå på ham, når han er i gulvet. Og når han ikke kan fortsætte, så er der kun én vej. Yep. Men man kan ikke vinde på at lave en ulovlig handling. Hvis det derimod har været slag i skridtet, det ser vi nogle gange. Altså på koppen, der siger man, at koppen skal beskytte det. Og så er det reglen den, at du får 5 minutter. Hvis du ikke er klar i de 5 minutter, så taber du. Jeg tror, at serien også vil spørge, hvornår er en mand i gulvet? Ja, det er han og andre dele af kroppen end før, og berører gulvet, altså med albuer eller netop. Eller hvad som helst. Fra knæet op efter. Hvis det er på gulvet, så er du nede. Og så må du ikke slås på. Vi kan se, at Johnny Bredal absolut ikke er begejstret for situationen. Vi havde planlagt at skulle have et interview med ham, men det vil næppe være det taktfulde at gøre lige i øjeblikket. Det er for alle parterne, ikke mindst for de to boksere, som jo virkelig har sat sig op i... måneder for at bokse denne titelkamp, at den skal ende så uheldigt. Jeg kan fortælle, at juryen har været sat sammen herovre, og kamplederen har besluttet at diskvalificere Eduardo. Ja, altså, hvis I ikke hørte Mogens Nymand, Eduardo Nazario er blevet diskvalificeret. Ja, godt. Og som du ser, Knud, det er den eneste mulighed, han har. Som kamplederen Mymert siger, det er, at da Johnny bliver slået ud, og han skal til at tælle over ham, der sidder Johnny på gulvet, og efter at, eller mens Johnny sidder på gulvet, der laver Eduardo Nazario endnu et slag på ham, og det er til diskvalificering. Mine damer og herrer, vi må se landsmesteren herinde, vi skal have. Ja, det var ikke den måde, Johnny Bredal ønskede at forlade Storebælthallen med sit bælte. Og jeg kan fortælle, at det er VBO Supervisor Kjellers Jorsis, der står i ringen her også.
og det er ham, der er øverste myndighed. Ja, det er jo klart, det er øverste officiel, det er Nick Kirachiratis. Og i Natarios ringjørende tager man det fuldstændig roligt, men har vel godt været klar over, hvordan det vil. Det er jo ikke, det er jo ikke nybegynder i fag. De ved godt, hvad der er sket. Johnny, vi må derud. Jeg så sekundanten dernede, tog som sagt fingeren mod tændingen der. Der var helt klart, hvad han mente om den slags, at det var simpelthen for tosligt. Det de jo givet mokker lidt over i Nazarios ringjørn, det er selvfølgelig, at de mener, at Bredal havde været i stand til at rejse op og fortsætte kamp. Og det er så... Men det, og det har så medført en advarsel, og så er kampen fortsat, men det kunne han dog ikke. Klar, jeg kan være helt sikker, jeg så godt garantere for, at Bredal var en deles ud af stand til at fortsætte kampen. Se der. Og han er søn og knud. Vi har Johnny stående her. Det er ikke en mand, der bliver i gulvet. Og det er første gang, vi ser verdensmesteren rigtig græde. Denne gang er det desværre skuffelse, men ikke af glæde. Nej, jeg tror ikke, at Johnny har noget ønske om at tale nu. Vi dropper i hvert fald vores interview. Jeg tror nok, at man skal lade Johnny Bredal være i fred. Det er en barsk udstilling af følelser og private tanker her midt i bokseringen. Han skal faktisk have lov til nu at komme ud i omklædningsrummet. Lad Johnny få lov at komme i omklædningsrummet og sidde derude helt for sig selv. Johnny Bredal! Det var slet ikke den måde, han havde tænkt at vinde kampen på. Men vi kan jo godt blive enige om, Ove, at hvis den skulle være gået til point, så havde Johnny også vundet den. Så har han vundet samtlige omgange. Ja. Vi tager en kort pause her, lader Johnny sunde sig lidt ovenpå det og vender tilbage med flere boksekampe her.